früher alle gelacht, diese Juden. Einmal wird unsere Geduld zu Ende sein und dann wird den Juden das freche Lügenmaul gestopft werden. Sie haben das für einen Spaß gehalten. Ja, Sie lachen heute nicht mehr. Sie wissen, es ist ein blutiger Ernst geworden. I 1940 skulle man have sådan en stjerne sydpå frakken. Juif, det betyder jøde på fransk. Og det skulle man have sydpå frakken, hvis man gik ud. Det var 1. januar 1944. At vi blev sendt til nogle kreaturvogne, hvor vi skulle proppe ind så mange det kunne være. Både unge og gamle og børn som græd, og så vores kuffert, som tog plads. Det var en tønder til vand, og så en tønder til toilet, og så blev døren låst, og vi kørte østpå i 3 dage og 3 nætter. Og hvis man så rask ud, så skulle man spacere de par kilometer til lejren. Hvis man var ældre, eller hvis man var en familie, eller nogle børn, så skulle de op i nogle lastbiler. Vi fik at vide, så bliver de ikke træt at skulle gå de 2 kilometer til lejren. Vi fik hurtigt at vide, at alle de mennesker skulle direkte i skam. Nogen påstår, at Auschwitz ikke eksisterer. En højere politiker, Henri Le Pen, sagde, det var bare en detalje. Jeg håber, vi aldrig set sådan mere. Men desværre.